den dansker, der har lagt tegnebræt og idéer til de fleste opfindelser, er nok tegneren, maleren, skuespilleren og surrealisten Robert Storm Petersen, der i årene 1909-1942 slæbede hele verden med en lang række besynderlige såkaldte opfindelser. En Storm P-opfindelse er en konstruktion, som med en indviklet mekanik løser en såre enkel opgave på en såre upraktisk måde. Jo mere ubetydeligt problemet er, des mere kompliceret er apparatets udstyr og indretning. En Storm P-opfindelse er ligefrem blevet et begreb i det danske sprog. Når man skal betegne en fantasifuld og kompliceret teknisk konstruktion, taler man om en Storm P-opfindelse. Storm P skabte opfindelserne som sort-hvide tegninger i første halvdel af 1900-tallet. Og i 2001 skabte filmmanden Jørgen Vestergaard 10 små animerede dukkefilm baseret på Robert Storm Petersens originale tegninger. Et eksempel vises her i en slidt VHS-kopi, men en moderne digital udgave med engelsksprogede undertekster kan købes på Storm P-museet på Frederiksberg. Praktisk forbedring til fuld udnyttelse af gulvfejlen. I det, der til kusten er fastgjort en ledning, der samtidig med fejlingen er i stand til at vugge den lille, klappe og berolige hunden, samt skrubbe fatter på bryggen. Mens vi her i Danmark taler om en Storm P-maskine, når vi refererer til en indviklet maskine til løsning af en såre simpelt opgave, så taler amerikanerne om en Rube Goldberg-maskine. Rube Goldberg og Robert Storm Petersen opfandt deres urimelige maskiner stort set samtidig på hver sin side af Atlanterhavet. Men de kendte ikke hinanden. Det er dog ikke den slags maskiner, vi vil beskæftige os med i dette års julekalender. Derimod virkelige danske opfindelser og idéer, der rykkede verden.